Mælk og sukker samlet melet i mækket, rør det hele. Læg nu let med smør på panden. Lad det smelte ud til kanten. Steg dem godt på begge sider, så vil der snart være gode tider. Tilsæt måske lidt øl i dejen, så bliver den spredt hele vejen. Pandekager, vi laver pandekager, pandekager, pandekager. Ja. Vi laver pandekager, pandekager, pandekager. Vi laver pandekager, pandekager, pandekager. Vi laver gode pandekager. Og har du tid, stil dem i køleren. Lidt vanilje, hvis du føler. Syltetøj, måske lidt sukker. Sukkertrangen let i slukker. Rod dem sammen med Nutella. Og bananer vil jeg hellere. Så bliver der lidt for dine venner. Det var det, som du kender, ja. Pandekager, pandekager. Vi laver pandekager, pandekager, pandekager. Vi laver pandekager, pandekager, pandekager. Vi laver pandekager, pandekager, pandekager. Vi laver gode pandekager. Vores pandekager er gode. Vores pandekager er sunde. Vi laver sådan rigtig mange. De er alle sammen smager det samme. Ind i munden, ned i maven, og så er det ned i børnehaven. Og når du så skal hjem igen, så spiser vi bare nogle flere.